Vi sidder her i en havremark, som er, hvor kamelonen er brugt til at så og radrense 25 cm rækkeafstand. Rækkerne ligger her 25 cm imellem mod normalt 12-12,5. Så har vi sået en efterafgrøde af rødkløver, og den står tilbage her. Og nu har vi lige haft efterhøst. Der står en lidt høj stube af havren her. Så har vi lige kørt igennem med kamelonen med radrenseren. Kameraet fanger den grønne stribe her imellem, og så kan den se, at stuben må se sidde her, og så har vi kørt skæret under stuben her. Nu har vi gået og løftet lidt på dem, så de ser lidt uordentligt ud, men det er jo også meningen, at vi skal have radrenset det stykke her. Her i midten, der står rødkløveren så tilbage som efterafgrøde. Og det er jo en stærk afgrøde, den kan hurtigt skyde igen, mens vi har fået bekæmpet rodukrudtet herinde i midten. Der står lidt kvik herinde, og fra andre steder i marken er der masser af skræber og tisler, som vi lige får givet en efterårstur her, efter høst. Hvis systemet er optimalt, så kommer vi på et tidspunkt måske til at kunne undvære ploven, hvis det her kunne forfines til det perfekte. Ja, Lars Edon, Sikke Psykologi. Som Svend lige sagde, så har vi jo prøvet her at radrense i en stub. Og det, jeg synes, der er rigtig spændende perspektiver i det her, det er jo, at hvis vi kan radrense, så på 25 cm radrense, dermed klare ukrudtsproblemet der. Så en efterafgrøde, som vi har, der står klar efter høst, og så radrense det areal, det stykke af jord, som hvor stuben står, hvor vi ikke har været inde med skæret før, så kan vi ligesom sige, så har vi jo den grønne bro, og vi har styr på rodukrullet. Og det er det, der er mulighederne og perspektiverne, at vi kan få et dyrkningssystem, hvor vi både har styr på rodukrullet, og vi har nogle efterafgrøder, som kan lave den grønne bro, og vi har samlet næringsstoffer og holder på den. Det er jo det, vi gerne vil opnå. Og her, der har vi jo, det lykkes at redrende stuben, og kløverne står her. Så det kan være lidt at gøre. Men der er store udfordringer i at rigtig få til at køre.